OK-centret Enghaven er ejet og drevet af OK-fonden, som har sit hovedsæde i København. Og det, som gør os til noget særligt, det er jo, at vi er et socialpsykiatrisk center. Vi tager hele målgruppen, eller har muligheden for at støtte og hjælpe hele målgruppen inden for psykiatrien i Danmark. Og det, vi tilstræber hos os, det er, at når der kommer en ny bruger ind hos os, at vi så finder ud af at sige, hvad er det, du har brug for? Man starter faktisk ud med at finde os enten som pårørende eller via vores hjemmeside. Og så tager man kontakt til Enghaven, og så får man aftalt om at komme på et forbesøg og spørge lidt ind til den enkelte bruger, hvad er det vedkommende har af drømme og ønsker for fremtiden, hvad er det, der er svært, og hvad er det, vi skal hjælpe med. Og derudfra laver vi så et skræddersyet program til den enkelte. Og det, der er unikt for Enghaven, det er jo, at det vi tænker meget, det er, at man skal have muligheden for at arbejde med sine drømme og det, man er rigtig god til. Og få genvundet den glæde og den succes, der er ved noget af det, man har kunnet før. Og det er faktisk det, der får folk til at vokse. Det er at få selvværden igen og komme videre i deres liv. Hver enkelt her hos os laver vi et program sammen med kommunen, hvor det er kommunen, der går ind og siger, hvad er det her? Altså, hvad har vi lige på nuværende tidspunkt muligheder for at støtte op omkring til den enkelte bruger? At vi så sammen med kommunen finder ud af, hvad er det for nogle mål sammen med brugeren, kommunen, der skal arbejdes med. Og at det så bliver lavet en individuel kontrakt på hver enkelt bruger herude. Således at vi kan dokumentere, at kommunen får det, de køber, brugeren får det, vedkommende har brug for, og kommunen giver den en rigtig pris for det. Der er faktisk en prisgaranti her for, når kommunen giver den her pris, jamen så er det os, der styrer, hvornår bruger vi 150%, hvornår bruger vi 75%. Det vigtigste er, at kommunen ved, at jeg betaler den her pris for, at borgeren er her, og så er det, at borgeren kommer sig. At det her, det kan lykkes. Så kan de sige, ved du hvad, vi har den og den økonomi til den her borger, og så at vi sammen med borgeren får fundet ud af, jamen det her tilbud, det skal laves på den og den måde, vedkommendes dagligdag skal se sådan ud, så kan vi faktisk over for kommunen dokumentere, at det kan tage kun 1 år eller maks 2 år, at man faktisk bor på Enghaven. Plus, hvis man så får det dårligt i løbet af natten, så tager man sin telefon, og så kan man faktisk ringe til Enghaven, og der er altid nogen, som ved, hvem man er, fordi man er jo koblet op på vores interne elektroniske system, så man kan faktisk se, at nu snakker jeg med Camilla eller Per, eller hvem det nu er, der er i den anden ende. Vi er på OK-centret Enghaven utrolig opmærksomme på den kvalitet, vi leverer. Og for at blive rigtig, rigtig skarpe på det, har vi faktisk kigget over på den anden side af vandet. Så vi har været i New York her i forsommeren 2010, hvor vi var over og møde og se på forskellige modeller og metoder, som de faktisk brugte i New York. Og det er jo sådan derovre, at der er de jo meget økonomisk orienteret. Der er det faktisk sådan, at er man psykisk syg, så får man rent faktisk ud fra den diagnose, man har, får man faktisk en pose penge med. Og så kan man gå ud og købe de produkter, altså de ydelser, som man har brug for. Det, der er en af grundene til herhjemme i Danmark, at der ikke er så meget styring på økonomien, det er jo fordi, man ved ikke, hvad er det en vare koster, og hvad er det en ydelse koster. I efteråret 2010 iscenesat et efteruddannelsesforløb på 50 af vores medarbejdere, så vi i dag er rigtig skarpe på og kan sige, at vores brugere er udredt på alt, på hele mennesket. Hvad er det her? Hvad er det, der specielt skal være fokusmål? Hvad er det, der skal arbejdes med sammen med brugeren for at få brugeren til at få et bedre liv? De mål, vi arbejder med sammen med brugerne her på stedet, det er også dem, der på den lange bane giver bonus, således at de kan komme sig bedre. Vi har en bestilling, hvor vi går ind og arbejder med nogle resultatsmål, som er lavet helt specifikt på Enghaven. Og så går vi ind og arbejder med en score. Forstå på den måde, at den her score, så når brugeren kommer ind til os, ligger de på et niveau, og i løbet af 3 måneder til et halvt år, skulle vi gerne kunne se, at de rent faktisk er kommet sig med de fokusmål. Kan vi dokumentere nu, sammen med brugeren over for kommunen, at vi rent faktisk er på vej mod det rigtige resultatskrav. Og de her resultatskrav, dem har vi jo så lavet sammen med
en brugergruppe, sammen med en pårørendegruppe, sammen med nogle af vores kunder, det vil sige nogle kommuner, som har været inde, og nogle medarbejdere, som har været inde og sige, hvad er det vigtigste, hvad er det, vi arbejder med på Enghaven, hvad er det, vi er rigtig, rigtig, rigtig gode til. Så de kan komme ud og sige til Enghaven, vi vil gerne have, i forhold til den her bruger, at I arbejder med det og det fokusmål. Så er det sådan, at vi faktisk kan dokumentere, at vi arbejder med et fokusmål, brugeren kommer så, og at prisen faktisk for det her ophold bliver mindre efter tid. Så vores ønske herfra, hvor vi tænker, der kunne være en rigtig god model, det er at hjælpe kommunerne med at sige, når vi har en bruger i den her kategori, så koster brugeren i løbet af 2 år så mange penge. På den måde kan de faktisk holde de økonomiske eller socialøkonomiske budgetter i kommunen, således at det ikke er det, der får kommunekassen til at vælte. Fordi når man har fået et ophold hos os, så ved vi også, at de får det rigtige tilbud på det rigtige tidspunkt. Og grunden til, at vi kan gøre det her, det er jo fordi, at vi i vores hus er utroligt tværfagligt sammensat. Vi har 26 forskellige faggrupper inde i vores hus. Og det må man sige, det er rigtig mange. Men det er jo også den der med, hvad er det, der er brug for den enkelte på det her tidspunkt i vedkommendes liv. Og det kan også være motocross, at man siger, jamen ved du hvad, de her drenge, som har lidt ild bagi, de har faktisk brug for at få nogle hestekræfter og leve ud sammen med. Men at det så er de kontaktpersoner, som de kender og de er trygge ved, som kan følge dem afsted. Det kan samtidig være en fordel. Og det er det, der er det unikke ved Enghaven. Det er faktisk også, både dem, der kommer i vores hus som beboere, de mærker faktisk, at der er en forskel her. Og det er fordi, at de mennesker, som arbejder her hos os, de kan faktisk godt lide at arbejde her. Og det kan man se ved, at vi faktisk har et sygefravær, som er nede på 3,96%, til trods for, at vi jo er inden for nogle af de hårde områder, hvis man sådan kigger i forhold til det psykiske arbejdsmiljø. At det vi gør her hos os, den måde vi møder andre mennesker på, møder hinanden som kollegaer på, det er faktisk, at vi er ikke patent på, vi er ikke eksperter i folks liv, men vi skaber virkeligheden sammen. Vi skaber virkeligheden igennem en dialog med den enkelte. Men det, at vi kigger på de succesoplevelser, der er, og det gør vi altså også ved vores medarbejdere. Vi er meget, meget nysgerrige på, hvad er grunden til, hvis man samtidig gør noget, som er lidt anderledes end det, vi ellers lige ville have gjort. At være nysgerrig ud fra en neutral position, det gør faktisk en forskel. Fordi så er vi ikke eksperterne, og det er nok det aller vigtigste i det her hus. Vi er ikke eksperter på andres liv. Vi skaber virkeligheden sammen, og vi er nysgerrige på, hvad fik dig til at gøre det her? Vores medarbejdere er fantastisk gode. Lige nu har vi meget fokus på, hvordan skal vores dagligdag se ud på Enghaven. Fordi igen, i forhold til USA, blev vi jo meget inspireret af, den måde, man kan få tingene til at hænge sammen på derovre, det er at lave gruppeterapi. Ved at lave gruppeterapi i stedet for individuel terapi, der får du faktisk rigtig mange sidegevinster. Du får den, at vores brugere, de lærer hinanden at kende, så hvis der ikke lige er et personale, så kan det være, at de kan gå ind og banke på inde med naboen. De får også muligheden for at hjælpe hinanden med at sige, ved du hvad, det kender jeg faktisk godt, det har jeg prøvet sådan og sådan. Så de kan hjælpe hinanden. Samtidig skal vi jo heller ikke være, altså hvis vi kigger ud fra en økonomisk betragtning, så er det jo også meget, når det nu både er bedre, men det er faktisk også billigere, når vi nu taler om gruppeterapi. Fordi det er 2 terapeuter, der kan sidde med op til 6-8 mennesker i en gruppe. Og det er vigtigt, at vi alle sammen har noget at stå op til. Så er det det, man kan gøre i sit arbejdsliv herude. Men alle skal have et arbejdsliv. Og hvis man ikke har et arbejdsliv, så skal man have et uddannelsesliv. Således at vi er på vej, vores brugere er på vej videre i deres liv. Men også oplevelsen af at sige, det kan godt ske, jeg er psykisk syg, men jeg arbejder som. Og det i sig selv er meget identitetsskabende.